Denne test er et redskab, der kan vurdere og måle børns fysiske og motoriske kunnen og give mulighed for at målrette bevægelsesaktiviteter til det enkelte barn. Filmen demonstrerer de 9 tests fra manualen. Du skal bruge en gymnastiksal med ribber, tape og kegler til markering af baner, et langt målebånd, et stopur, en tyk måtte og en gymnastikmåtte eller en rullemåtte. En tennisbold, en medicinbold af 1 kilo samt 4 sammenhængende ribber. Det er en god idé at være 2 personer til at udføre testen. Det første du skal være opmærksom på er at afsætte tid til opstilling af baner. Cirka 15-20 minutter, hvis testen er ny for dig. Opstilling af baner er beskrevet under de forskellige øvelser i testmanualen. Under testen bør børnene have indendørs skridsikre sko og idrætstøj på. Vær opmærksom på, at en retest bliver mere præcis, hvis barnet har den samme slags tøj på. De enkelte øvelser udføres bedst med børnene inddelt i grupper af 2-4 personer. Det er en god idé at vise øvelserne samtidig med, at du forklarer dem. Undgå at bruge for mange ord. Forklar gerne i billeder eller sammenlign øvelserne med noget, børnene kender. Undgå at vise, hvordan øvelserne ikke skal gøres. Giv børnene et prøveforsøg i hver øvelse, undtagen i løbeøvelserne 7, 8 og 9, så de ikke bliver udtrættet. Det er op til testlederen at vurdere, om der er behov for flere prøveforsøg, eller om barnet ikke kan gennemføre øvelsen. Hvis der observeres fejl, stoppes øvelsen, og du viser og forklarer på ny. Det bedste forsøg tæller. Aftal et startsignal med børnene, inden testen starter. F.eks. klar, parat, start. Det er en god idé at opmuntre og motivere børnene til at yde deres bedste. Undgå larm og forstyrrelser under testen.